Bakkenbjerg sikrede sig her den anden dag sit fjerde mesterskab på stribe, da Randers Simbjerg blev besejret i egen hule med halen halvt fyldt af aarhusianere. På Aarhus Rådhus blev de hyldet med champagne, sodavand og en lækker kage. Velkommen til Aarhus Rådhus. Og det er jo først og fremmest et kæmpe stort tillykke med mesterskabet. Og man kan ikke blive andet en lille smule imponeret over den vindermentalitet, vi har fået opbygget i klubben. Det er jo igennem mange, mange år. Og 13 mesterskaber på 18 år og 14 i alt. Det taler sig tydeligt sprog om, at Bakkenbjerg er en klub, der for det første er enormt professionel og har igennem en årrække fået opbygget en fuldstændig ukuelig tro på, at man kan vinde, og man kan gøre det år efter år. Fjerde år i træk, det er meget bekendt ikke sket tidligere i ligaen, at der er en klub, der har taget den fire år i træk. Og det er jo også et udbyr om en enorm præstation. Og mange af jer dernede har jo prøvet det før. Der er også kommet nye kræfter til, som er med til at være i hjælp til det resultat, I har sagt. Jeg synes også, selvom vi jo ikke gik hele vejen, så er de kampe i årets løb og sæsonens løb har leveret i Europa. Det taler også et tydeligt sprog om, at I har formået at løfte niveauet endnu højere, end vi nogensinde har været før. Kæmpe stor tillykke.